I Højby Kirke er vi liturgisk frisogn. Jeg er præst her, og Emma er en af vores kirkemusikere. Hun spiller, og hun synger. Forleden var jeg til nytårskur inde i Odense Domkirke. En rigtig, rigtig god oplevelse. Biskoppen var virkelig i hopla og holdt en rigtig fin tale. Men det, der især glædede mig, det var den store musikalske variation, vi blev en del af. Vi havde et par fællessalmer, hvor vi oplevede noget af bredden i vores sangvalg. Og vi hørte Ense Øster Skærninge, jeg tror de kalder det korskoles kor, synge vældig smukt for os. Og så fik vi lov til at alle deltagere, vi var ved cirka 300, og blive et kæmpe kor, hvor vi sang dejligt og glædeligt sammen, instrueret af Ense Korets organist. Den variation, den sangglæde, der kom frem, den satte jeg stor pris på. Og her i Højby tilbyder vi at tage rundt til fynske sogne, og også andre steder, men vi vil gerne, om vi kan koncentrere os geografisk til Fyn og provstierne ude og er tæt på. Min kirkesanger og jeg, Emma og jeg, vil gerne ud og med noget, vi kalder liturgi og sangglæde. Vi skal ikke ud og lave så stort et kor, som vi oplevede indtil nytårskur. Men vi vil gerne ud og vise jer rundt omkring, hvorfor vi får så stor sangglæde i gang her. Det er der, vi synger. Hvilken begejstring, der kan opstå, når vi synger nogle af de fantastiske nye salmer, der er skrevet de sidste årtier. Og så vil vi gerne give jer et indblik i, hvordan vi arbejder med liturgi. Det har vi gjort i mange år. Det er selvfølgelig ikke helt tilfældigt, at vi er blevet liturgisk frisogn. Vi vil gerne fortælle om vores erfaringer. Vi vil gerne fortælle om nogle af de erfaringer, som I måske kunne have glæde af. Så der vil vi selvfølgelig gerne på forhånd høre, hvad det er, I arbejder med, og hvor I gerne vil hen med jeres gudstjenesteliv. Vi har sådan en overmålet målsætning for, at den enkelte gudstjeneste skal være så værdifuld, sæt så meget i gang hos den enkelte kirkegænger, at man nærmest ikke kan lade være med at invitere flere med. Så når kirkegængere inviterer en søster eller en nabo eller en god ven med, så er det i høj grad tegn på, at de har glæde ved at komme. Og det oplever vi heldigvis. Vi har blandt andet arbejdet med det, vi kalder kerneværdier. Så hos os er vores 4 kerneværdier glæde og nærvær og relationer og spiritualitet. De 4 ting er ligesom blevet ledetråden i udviklingen af vores arbejde. Både de gudstjenester, vi målretter mod den fastere menighed, og med den fastere menighed kan vi udvikle nogle liturgiske former, som man kan leve sig ind i efterhånden, som man er her regelmæssigt. Vi kan opbygge et salmevalg, som er væsentligt bredere og væsentligt nyere, end hvis vi hver søndag også havde folk, der kom, fordi de havde en særlig anledning. Ligesådan arbejder vi målrettet med at gøre vores anledningsgudstjenester, dåb, begravelser, børnegudstjenester og andre former så relevante for de mennesker, som kommer der som overhovedet muligt. Gør det mere personlige. Gør det til et sted, hvor de kan åbne sig for det budskab, vi gerne vil formidle til dem. Så har nogen af jer lyst til, eller behov for, rundt omkring i menighederne, at høre mere om, hvad vi laver, og få os ud, så meld jer gerne. Vi synes, det er en dejlig udfordring at sprede den glæde, vi har fået. Især måske at sprede den
sammenhæng, vi ser imellem spiritualiteten og liturgien. For der, hvor vi får en dybere forståelse af vores gudsforhold, der åbner gudstjenesten sig op på en ny måde. Der åbner salmesangen sig op på nye måder. Fællesskabet med de andre i menigheden. Glæden ved at mødes. Trosamtalen får en helt anden betydning og kan bære os videre ud i hverdagen. Og jo større frimodigheden er til at være sammen, jo bedre kan vi sammen udvikle det liturgiske, så vi får nogle former, får nogle måder at være sammen på, som betyder noget for os lokalt. Så jeg glæder mig til at høre fra nogle af jer. Måske kan I høre, at netop nu, hvor jeg står optaget af det her, der ringer Højby Kirkes kirkeklokke. Den ringer solen ned, men I kan jo høre det som en kalden på nogle af jer. Vi vil gerne i dialog med jer.